Merci. Tak for ordet, herr formand. Først og fremmest en stor tak for vores ordfører på legetøjsdirektivet, fru Theisen. Marianne, du har gjort et meget efficient, professionelt og effektivt arbejde. Ligeledes tak til rådet til vores lille pige fra det franske formandskab, godt gået, og også for kommissionen for fleksibilitet til på meget kort tid at finde fælles fodslag til den tekst, vi har foran os i dag. Hele processen med behandlingen af legetøjsdirektivet har været lærerigt, både for mig, men nok også for mine kolleger her i aften. Fra at ville forbyde alle kemikalier, alle duftstoffer, har vi vist alle lært, at alt ikke er sort eller hvidt. Jeg er blevet klogere på, hvad der er muligt, og hvad der modsat gør produktionen af legetøj umuligt. Derfor har mit udgangspunkt for arbejdet med dette direktiv været, at vi skal være streng, men naturligvis fair. Jeg mener, at det forslag, vi har foran os, er ganske, ganske fornuftigt. Det har markante forbedringer i forhold til de nuværende regler for legetøj, som jo stammer helt tilbage fra 1988. Jeg synes, vi har opnået kompromiser med rådet og kommissionen, der gør, at vi kan være tilfredse, og som det allervigtigste gør, at børn stadig kan lege, og producenterne stadig kan lave legetøj, men sikkert legetøj. Af markante forbedringer med det nye forslag vil jeg fremhæve nu at klare regler omkring anvendelse af kemikalier og duftstoffer. Det er vigtigt, at vi har klargjort, hvilke stoffer man kan bruge, da disse kan være hormonforstyrrende, kræft- eller allergifremkaldende. Men vi skal ikke forbyde alle stoffer, når det ikke er nødvendigt sundhedsmæssigt. For derved forhindrer vi for eksempel produktion af børnecykler. Ja, I hører rigtigt. Forbød vi samtlige kemikalier, vil vi ikke kunne sætte dæk på børnecykler længere. Og det ønsker vi vel trods alt ikke. Så jeg gentager, vi skal være strenge, men fair. Jeg vil også fremhæve vores trialogforhandlinger. Der kunne vi ikke komme frem til enighed omkring det juridiske grundlag for støj, bøger og tredjepartscertificering. Derfor forventer jeg meget, herr kommissær, at de meget klare erklæringer fra kommissionens side omkring disse tre spørgsmål vil blive fulgt til dørs, og vi i parlamentet vil følge op på det. Jeg håber og ser frem til, at vi får et klart flertal her på torsdag. Tak.